har sætning 33.3, også kaldet Yay-beviset, hvor y mærke er lige med a gange y er en differentialligning, og en fuldstændig løsning givet ved fx er lige med c gange e opløftet ax. Jeg antager, at f af x er en løsning til differentialligningen, og derfor kan jeg omskrive den til det her med f af x i stedet for y. Jeg flytter det her led over på den anden side, så det giver lige ved 0. Så vi har et mærke af x minus a gange f af x er lige ved 0. Og så ved jeg, at det er smart, hvis der er ganger med et e opløftet minus ax i begge led. Så hvis der er et mærke af x gange e opløftet minus ax minus a gange f af x gange e opløftet minus ax lige 0. Og så har jeg et lille smart trick heroppe i hjørnet, hvor jeg kan se, at hvis jeg antager, at f af x gange e opløftet i a minus ax bliver differentieret, så giver det den her sætning, som omskrevet giver det her, som er præcis det samme, som jeg har hernede. Og derfor kan jeg omskrive det her til den derovre. Så jeg har f af x gange e opløftet minus ax differentieret i det. Og så ved jeg fra sætning 33.1, at y differentieret eller et led differentieret lige med 0 er det samme som ledet udifferentieret er lige med en konstant. Så derfor er f af x gange med e opløftet minus ax lige med en konstant c. Og herfra så kan jeg så flytte det her led over på den her side, så jeg har at f af x er lige med c divideret med e opløftet minus ax. Og for at omskrive det, så har jeg at f af x er lige med c gange med e opløftet i ax. Og herfra så har jeg så bevist, at f af x er lige med c gange med e opløftet i ax er en løsning til differentialligningen. Så jeg har bevist min ja-løsning, så